Nu skal du høre historien om Klods Hans. Ude på landet var der en gammel gård, og der boede en gammel herremand, som havde to sønner, der var så skægge, at det halve var nok. De ville fri til kongens datter, og det tog de godt, for hun havde fået skrevet i avisen, at hun ville gifte sig med den mand, som hun synes bedst kunne tale for sig. De to forberedte sig nu i 8 dage. Det var den længste tid, de havde til det. Men det var også nok, for de havde forkundskaber, og de er nyttige. Den ene kunne hele det latinske leksikon uden ad. Ja, alt hvad der stod i det. Og byens avis for de sidste 3 år kunne han huske. Han kunne huske det både forfra og bagfra. Og den anden af brødrene havde gjort sig bekendt med alle lavsartiklerne, og hvad hver oldermand måtte vide. Han kunne tale med om staten og sådan noget. Det mente han da i hvert fald. Ja, og så kunne han brodere sæler. Jo, jo, han var skam god til at sy, for han var fin og fingernem. Jeg får kongedatteren, sagde de begge to. Og så gav deres far dem hver en dejlig hest. Han, som kunne leksikonet og alt det der med aviserne udenad, fik en hest, der var kulsort.